Nu sløj. Rigtig sløj, men det er simpelthen forfærdeligt, mand. Jeg skal have noget medynk. Nå. Okay. Det, jeg vil snakke om nu, det er noget, jeg har gået og, hvad hedder det, tænkt tilbage på og drømt rigtig meget om i rigtig, rigtig lang tid. Faktisk lige siden april måned, tror jeg det var, eller var det marts, april, måske maj, deromkring. April måned var det. Der var jeg jo i Canada. Og i den forbindelse, og for første gang nogensinde, der blev jeg inviteret ud og fiske stør. Den rigtige, eller det var ikke den rigtige stør, men den ægte Fraser River stør. Og vi sejlede ud fra Chilliwack, hvor vi boede på et lækkert hotel og sådan nogle ting. Altså, det var virkelig, virkelig, virkelig godt. Det var super godt. En god ven, Rodney, som har YouTube-kanalen Fishing with Rod, havde inviteret mig på den her tur sammen med top of class guide Lang, som tog os direkte på fiskene. The reason we are here is because Dennis over here from Denmark, yep, has never caught a sturgeon before. You fish all over the world, right? You've, yep, done lots of fishing, I know, yep, that. Yep. You've done lots of, you're really into the kayak fishing. Yeah. Done hike back home. And he's visiting British Columbia because he's got relatives over here. And you've been here, how many times have you been in BC? I don't know, say 7 times? Yeah, 7 times, but he's never done sturgeon fishing. And we've been talking about this for the last 2 years, 2 or 3 years, say, hey, so we've got to get you into a big sturgeon. Yeah. Well, a sturgeon to begin with. And so finally, this week, he's come to Chilliwack, and we're doing some sturgeon fishing today. The weather's not exactly ideal, a little rainy, but we'll get it done. It's funny because the whole winter we've had dry weather for months, and finally when you arrived, the rain arrived. I came with the rain. Yeah, so, and once again we're fishing with my good buddy Dan, and this is kind of like pretty early in the season for him. Yeah, right? it's starting to get really busy now, so. Yeah. Fresher has began in the Fraser, and so the water's a little higher, a little more challenging for this time of year. Yeah. Oh, we got a bite. Bite. Oh, we got a fish on here. We got a bite over there. No, it's but no fish on. Og vi var, der gik, der, vi havde ikke sat stængerne. De havde ikke været der i stangholderne mere end max 5 minutter. Så var de første hugter. Bing, bing, bing. Det her størfiskeri, jeg havde lovet mig selv, at jeg ville aldrig nogensinde fange en stør, før at jeg kunne fange en ægte, vild stør fra Fraser River. Det havde jeg sat mig for, og det var mit mål. Det var fuldstændig vildt, da det så endelig skete. Jeg var helt fuldstændig op at ringe. Og jeg skal lige love for, at de her massive lokomotiver, fortidsdyr, altså fuldkommen dinosaurfisk, trak alt, hvad der hedder power, ud af mig og mine lange, tynde arme. Hold da helt kæft. Det var en vild oplevelse. Man til træk, der kunne sættes i de her stænger. Står der med stangen, kører sådan her, og går bare sådan her, og man tænker, nu kan det ikke blive værre. Og bedst som man står der og tænker, det, så er det lige præcis det, der sker. Og det bliver meget værre. Dennis. Here it is. What an experience. Yeah. And finally to catch this one was amazing. Like, we've had quite some chances today and missed them. They were really picky, but then we got this one. It was unreal. It was definitely an experience worth traveling for 100%. This was good. Good job. Awesome. Thanks. Woo! Big one?
Yeah. That's good. Can we get a bigger one or what? Yeah, definitely. Let's go. Let's do it again. Woo. Helt vildt. Jeg, havde selvfølgelig taget mit bedste tøj på, fordi det skulle regne den dag, og det regnede. Fra vi kom, til vi gik. Og det regnede ikke bare lidt. Det pis. Øs. Regnede. Det var fuldstændig vildt. Det der var, som jeg synes, der var rigtig, rigtig fuldstændig vildt ved det her, det var det der med, at de her fisk, de altså bare går ind og hugger. Bak, bak. Bak, bak. Sådan her. Og så går man over, og så får man bare den der op der, så den der krog, den sætter sig. Og så starter. Så starter der bare en Den kvitterer med en fuldkommen absurd fejl. Come on, baby. Here comes the jump. Come on. Oh, no. Really? No. Came off. Oh, that was a big fish. That was a big fish. That's a big fish. Come on. Oh. Really? How did that come off? How did that come off? The line snapped. No, it didn't. No, it didn't. No, no. Impossible. Came off. Barbless hook. Oh, yeah. That was a big one. That was a big fish. Man er nødt til at prøve det, for at mærke det. Jeg har aldrig fanget en større i Danmark, så jeg ved simpelthen ikke, hvad... Altså, jeg har ikke noget at sammenligne med. Men hvis dem i Danmark fighter bare halvt så vildt, som dem herude i det her strømvand gør, så kan jeg sgu godt forstå, at folk de, har det vildt. Nu vil jeg, glæde mig til, at jeg skal tilbage over til Fraser og fiske på dem igen. Når foråret begynder at komme igen, træerne begynder at blive flotte lysegrønne, temperaturen stiger, og vandet i Fraser River begynder at emme af fiskeri, så er det edderbankme om at pakke kufferten og så se at komme afsted. For det er en ualmindelig vild oplevelse. Shit. Got it on this one. That's a nice fish, isn't it? Pretty nice. Good one, right? Yeah, it's a good one, yeah. I don't know. It seems okay. Yes, yeah, so this is quite different. Is this even possible? Jeg kan huske, da jeg stod der med den her fiskestang i hånden. Og jeg tænkte, jeg har simpelthen ikke mere at give af. Den bliver bare ved og ved og ved og ved med at hive den der fisk. Det er fuldstændig sindssygt. Og den har været op og vende flere gange, hvor man kan se størrelsen på den her fisk her. Den bliver ved og ved og ved og ved og ved, og jeg pumper den ind. Jeg pumper den ind med alt, hvad jeg har. Jeg kan bare mærke, totalt symaskinkrop der, der bare kørte ligesom sådan en. Det var helt vildt, og de der sådan, Lang og Rod, de stod der og tænkte, hvad fanden skal vi give ham den der, hvad hedder en harness eller sådan noget, den der sådan en sæle på til fiskestangen, og sådan, ah, jeg har den, man. Bare rolig, mand, sådan noget der. Jeg prøvede at fake, at jeg havde det godt. jeg havde det for vildt, men jeg var sat med presset. Hold kæft, jeg var en pressesoldat, som jeg stod der. Got it. I got it. You got it? Okay. Yeah, I got this. He's pretty big. It's pretty sad. He's either the same size or just a tad smaller. So it's about 6.5 feet. It's almost the same size as the one we took to the beach. So yeah, we're just doing a boat side release. Boat side release. Yeah. Good job. Good job, Dennis. Yeah, just let him go. Yeah, just put your head down.
Good job, brother. You too. Thanks. Wow. Another one. Yeah, yeah, he was strong. Når den så kommer ind, og den bliver landet, denne her fisk. Der var nogle af de mindre fisk, vi fik. Dem fik jeg jo bare op. Det var måske en meter eller sådan noget der, hvor jeg bare stod med dem og lige, sådan en har jeg, sådan noget der. Men så var der de her fisk på, jeg ved sgu ikke, hvor lange de var. Jeg kan ikke huske det. Store. En af dem var så stor, så vi valgte ikke at tage den ind i båden. Den var sådan lige på grænsen til, hvad man skal sige, om de tager den ind i båden, eller om de sejler ind og lander den fra land. Eller håndterer den fra land. Og det var det, vi gjorde med den der, det var helt vanvittigt. Og sidde der i vandkanten, mand. I Fraser River over i Canada. Med en fisk, der er simpelthen så stor. Levn fra fortiden. En dinosaur af formater. Som bare ligger der. Og er medgørlig. Og venter på, at jeg vender den rundt. Og skubber den stille og roligt ud i det mudderflotte vand der. Det var fantastisk, altså. Det var sindssygt, mand. Nå, for satan. Lang som guide. 100% i orden. Hold kæft, mand. Det er, jeg elsker det her, når man kommer ud med en, som laver det her hver dag. Hele hans liv, hele hans arbejdsliv, er det her. At manden så alligevel formår at putte 100% entusiasme ind i det her. Good job, brother. You too. Thanks. Det er fandme flot. Hold kæft. Og hans entusiasme smitter bare af. Han har styr på det hele. Han har fuldstændig styr på det hele. De første 10-20, de første 10-15, tror jeg faktisk, hug vi havde, blev ikke til noget. Hvis den endelig sad der, så var det kun nogle sekunder, så røg den af igen. Der fiskede vi med circle hooks. Herfra så tænker han, at jeg kunne se, at han sidder og tænker, hvad fanden er så sådan noget der? Så siger han, jeg prøver at sætte en almindelig J-hooks på. På med helt fuldstændig traditionelle kroge igen. På med dem, mading på, ud med den, første hook, fast fisk. Fuldstændig vanvittigt, mand. Ser den står sådan her. Sæt the hook! Sæt the hook! Jeg løber over til den her fiskestang. Regnen vælter ind i hovedet på mig. Løber over til den her fiskestang her. Så fat i den, og så tager jeg bare full force. Alt, hvad jeg har i mig. Modhug. Og hvis I forestiller jer stangspidsen, når jeg laver modhugget. Gør sådan her. Helt stangen ryger den her vej. Undtagen topøjet. Det er stadigvæk derude. Det fortæller bare lidt om, hvilket træk de her fisk, de kommer med. Ikke? Og så siger jeg bare, og så er den bare i gang. Amen. Det er helt vildt, man. Well, it's a pretty good day. It was a good day. Pretty good day in Chilliwack, sturgeon fishing as usual. Yeah. We had about 20 chances at least, 20 right? 20 chances and we boated 4, right? Yeah. Yeah. At the very beginning, it took a little bit of time to figure out what's going on. They were pretty finicky. Yeah. But then finally we got used to it. You got right into the hookup at the ends. And, You know, did a really good job. And yeah, and then came through again. Yeah. Awesome, yeah. But yeah, it was a lot of fun. It was a good day, yeah. even though it was raining, and just good springtime sturgeon fishing on the Fraser. Yeah. Something everybody has to do once in their lifetime. Exactly. Exactly. Yeah. Exactly. And you're going to come back and do it again. I will definitely be back. Exactly, yeah. Yeah. Jeg må bare tilbage til Fraser River. Fisken er større. Det kan kun gå for langsomt. Hvad laver du, Carlo? Du ved, hvad for en plads, jeg kom på. Nej. 1-3. 1-3? Det er 3. Det er 13. Hvad styrer jeg? Ja, lidt. Kom herover. Kan du huske, at vi var i Canada, hvor far han fiskede stør? Du, kan I huske, at I var på hotel? Der er mor og Anna, mens jeg var ude at fiske. Kan du huske, hvor vildt jeg havde det, da jeg kom hjem? Mm. Nej, det kan jeg godt forstå. Det er også længe siden, ikke? Og du var ikke så gammel der, eller? Jo, jeg var 5. Ja, du var 5 år, det er rigtigt. Er man gammel, når man er 5 år? Er man gammel, når man er 6 år? Hvornår er man så gammel? Når man er 100 år. Når man er 100 år? Okay. Har du prøvet at fiske? Prøv at fortælle, hvad for nogle fisk, du har fanget. Arbor. Mm. Gede. Mm. Makralfisk. Ja, det er rigtigt. Og hvad skete der med den makralfisk? Den glemte vi i lufthavnen. Nej, jeg glemte den ikke i lufthavnen. Vi glemte den på bådbroen. Ikke? Ja. Nå.
Men Karl, du kommer lige til, at jeg skal til at sige tak for i dag. Så vil du være med til at gøre det? Kan du sige tak for i dag? Tak for i dag. Tak fordi I kiggede med, ikke også? Ja. Ja. Alright, so we're gonna go home. If you want more information on the sturgeon charters, be sure to contact them at landsfishingadventures.com. Correct. Yeah, and many thanks to Coast Chilliwack Hotel for accommodating us this time. So until next time, good luck fishing. Turned cold at the tone of those wedding bells. I held back.